Hej og velkommen til 19-nyhederne. I aften har vi et særligt indslag. Vi har simpelthen en professor med, som har masser af viden omkring Obamacare. Vi stiller op til vores journalist i USA. Værsgo Adam. Mange tak, Jeff. Og hjertelig velkommen til dig, professor Stein. Velkommen. Jo, tak. Hvad går Obamacare ud på? Jeg tror ikke ret mange ved, hvad Obamacare, også kendt som Affordable Care Act, går ud på. Altså, der er ingen, der får skattefinansieret, altså gratis sundhed i USA. Det eneste, som nogle få kan have glæde af, er, at virksomhederne, der sælger sundhedsforsikringer, ikke må sige nej til at dække folk, som de på forhånd er blevet syge. Det kan være folk med arvelige sygdomme, eller måske bare have kræft. Så lovgivningen gør, at de fattige kan få en bedre aftale med forsikringsselskaberne, og dem, der ikke har råd til det, kan få noget understøttelse. Altså, hvem har lavet sådan en lovgivning bag Obamacare? Obama-lovgivningen er ikke skrevet af demokraterne. Loven er skrevet af de firmaer, der sælger sundhedsforsikringer. Lovteksten og tilhørende regulering fylder over 10.000 sider. Mange fik lov for at få mulighed for at sætte sig ind i loven, inden blev vedtaget. En af topdemokraterne, Nancy Pelosi, er blevet kendt for at sige, "We have to pass this bill, so that you can find out what is in it." Altså, hvem kommer sådan til at tjene på Obamacare? Dem, der kommer til at tjene en afsindig summe på det her, er de virksomheder, der sælger sundhedsforsikringer, og ligeledes den amerikanske føderale regering. Og det skyldes følgende. Der er nu langt mindre konkurrence. En konkurrence, som i forvejen var meget hæmmet, fordi virksomheder, der sælger sundhedsforsikringer, ikke må konkurrere over delstatsgrænserne. Det er nu yderligere begrænset, fordi alle borgerne nu er forpligtet på at tegne en sundhedsforsikring, og den skal dække alt inklusiv sjældne sygdomme med videre, og derfor er priserne skruet massivt i vejret over hele linjen. En forsikring, der dækker meget, er naturligvis dyrere end en forsikring, der dækker lidt. Det kommer også til at ramme fattige, som før måske ingen forsikring havde, eller havde en begrænset forsikringsdækning. De har nu fortsat ikke råd, eller de må opgive at tegne en sundhedsforsikring. Hvis man nægter at tegne en forsikring, så bliver man pålagt en ekstra strafskat. På det første år er det $95, eller 1% af gross income per person. Andet år er det så $395, eller 2% af gross income per person. Tredje år stiger det til $695 per person, eller 2,5% af gross income. Skatten bliver det beløb, som er højst, enten det faste beløb eller procentsatsen af gross income. Her håber den føderale regering at kunne få massive ekstra skatteindtægter. Hvordan går det med Obamacare som et website, og hvordan fungerer websiten? I henhold til X22report.com, så går det dårligt med køb af nye sundhedsforsikringer via Obamacare-websitet. De ønsker nu at ændre på definitionen af, hvornår der er foretaget køb. Obamacare fungerer som en traditionel webshop, hvor man lægger varer. Her er det så bare sundhedsforsikringer i en virtuel indkøbskurv, og hvis man beslutter sig for at købe dem, så gennemfører man et check-ud og betaler typisk med kreditkort. Nu er der så her, at folk, der vælger at gøre brug af Obamacare-websitet, som er healthcare.government, de har det med at lægge eksempelvis 4 forsikringer i deres indkøbskurve for sammenligning. Til sidst ender det med, at de vælger en af dem, så det vil så sige, at de fjerner 3 andre fra indkøbskurven og køber den ene af dem. Normalt vil man mene, at det betyder, at Obamacare-website har solgt 1 forsikring, men ikke længere. Nu har man her solgt 4 sundhedsforsikringer. Så de vil have lavet det om, at når det er, at de vælger de der 3 fra, så har man kun købt 1 og ikke 4. Jeg har hørt, at Obamacare flytter folk fra fuldtidsjob til deltidsjob. Kan det virkelig passe? Ja, det kan det faktisk godt, for altså i Obamacare er der indbygget en regel, der siger, at virksomheder med under 50 fuldtidsansatte ikke er forpligtet til at betale for Obamacare i deres ansatte. Det er en af hovedårsagerne til, at i USA de sidste mange måneder massivt har mistet fuldtidsjob. Altså cirka sådan 40 timer om ugen. Og til deltidsjob er det cirka 29 timer om ugen. Så mange må ud at tage 2-3 jobs for at tjene det samme som før. Og derudover har de mistet den sundhedsforsikringsordning, de havde før via deres arbejde, og som både dækkede dem
og eventuelle ægtefæller. Nu skal de selv ud og købe sundhedsforsikring til overpriser, både for sig selv og eventuelle ægtefælle. Obamacare gør firmabetalte sundhedsforsikringerne skattepligtige. Før Obamacare kunne virksomheder tilbyde deres ansatte et skattefrit gode i form af arbejdsgiverbetalte sundhedsforsikringer som en del af deres lønpakke. Med det ændrer sig fremover, skal medarbejdere betale skat af værdien af deres sundhedsforsikringer. Alt det Obama han har lovet omkring Obamacare, har han egentlig holdt det? Altså, under hele forløbet op til Obamacare gik i luften, har Obama gang på gang fortalt de amerikanske folk, at de var glade for deres nuværende læge og deres nuværende sundhedsforsikring. Så kunne de jo blot beholde begge dele, ville det jo bare være godt. Men nu viser det sig, at lovgivning for Obamacare gør mange sundhedsforsikringer ulovlige, fordi de ikke dækker tilstrækkeligt. Så millioner af amerikanere får for øjeblikket tilsendt et brev, hvor der står, at deres nuværende sundhedsforsikring er ulovlig. Og det er reguleret. Obamacare betyder for langt de fleste, at de skal ud og finde en ny sundhedsforsikring. Forsikringspriserne er skruet massivt i vejret, og det samme gælder den selvrisiko, de selv skal betale, før den nye sundhedsforsikring træder i kraft. Så man må sige, at for mange amerikanere bliver det lovet én ting, men realiteterne er noget helt andet. Okay. Hvem var det loven oprindeligt skulle hjælpe? Og hvem er det egentlig har endt med at hjælpe? Sygeforsikringsselskaberne kommer til at tjene tykt på Obamacare. Den føderale regering kommer til at tjene tykt på strafskatten fra dem, som ikke følger sundhedsforsikringen. Dem, som kommer til at tabe massivt på Obamacare, er middelklassen og de fattige. Og det var ellers dem, Obamacare var tiltænkt at hjælpe. Kan du sådan forklare kort og godt, hvad Obamacare går ud på, så alle forstår det? Ja da, selvfølgelig kan det det. Altså, Obamacare er en job- og økonomidræber, og blot endnu et søm i kisten, hvor USA-økonomi er på vej imod uimodgåeligt økonomisk kollaps. Tak for denne gang, professor Stein. Det har sgu været hyggeligt. Men nu er det altså tilbage til dig, Jeff. Hvad er Adam? Som I sikkert alle sammen har lagt mærke til. Vi har fået ny skilt. Så kan I lige hoppe ind på vores hjemmeside og skrive, hvad I synes om den. Men ellers, det var ellers alt det, vi havde i aften. I må alle sammen have det dejligt. Vi ses.